Hej igen. Jeg vil lige vise jer et par flere af de nye ting, der er på Apple iOS 4.0. En ting, som mange har snakket om, det er brugen af Folders. Og det virker faktisk rigtig godt. Man tager simpelthen bare en app og trækker den ind over en anden, så opretter den automatisk en mappe, og kalder mappen efter den kategori, som appsen ligger i inde i App Store. Det gør så, at man får plads til mange flere apps på din homescreen. Faktisk op til over 2.000 apps. En anden ting, som de har ændret, det er inde i kameraet. Der har vi ud over vores tab to focus, så har digitalkameraet også fået 5 gange digital zoom. Det tager ikke så gode billeder indendørs, da det bliver meget grumset, men tager man billeder udenfor i dagslys, så bliver det faktisk ganske ok billeder, selvom man bruger 5 gange digital zoom. Den sidste ting, jeg vil snakke om her, det er inde i videooptagefunktionen. Der er de ændret, så man nu kan bruge tab to focus, mens man filmer. Og det virker faktisk rigtig godt. Det var alt for mig denne gang. Hej.